Tak. Godmorgen. Mit navn er Torkild Brun. Jeg er født og opvokset i Danmark, gift med norske Turet, som sidder her og bor på Hånes. Har været en del af den her menighed i en god del år, og er vældig taknemmelig for at være en del af den her menighed. Jeg tager det ikke som en selvfølge. Turet og jeg har været på rejsefod i september måned, og har ikke været med på de sidste 2 gudstjenester, og vi føler faktisk, at vi har gået glip af en uge. Der sker så mye. Men nu er vi her. Tak og lov. Vi er igennem kristne trospraksiser i menigheden, har været det siden januar sikkert, og akkurat nu er vi kommet til det at læse Bibelen. Og Andreas Magnus, som sidder hernede, og jeg har fået et opdrag over 2 søndage at sige noget om Bibelen. Og på sidste gudstjeneste, der sagde Andreas noget om, hvorfor læse Bibelen. Og i dag, der er temaet, skal vi se, Danmark tilbage, i dag er temaet, hvordan læse den. Og jeg kommer også til at sige lidt om, hvad der er min motivation for egentlig at læse den. Da jeg blev spurgt om det opdrag, så sagde jeg rask ja. Men så kom jeg til at tænke på, Hvad tænker du, når du hører ordet bibellæsning? Er det sådan en halleluja-stemning? For mange er det forbundet med skam. Dårlig samvittighed. Jeg burde. Jeg får det ikke helt til. Kanskje ikke det er noget dårlig samvittighed på grund af noget udefra. Kanskje det er din egen stemme. Du ønsker, at du har gjort det lidt bedre. En byrde. Og kanskje du tror også, at Gud han er skuffet over, at du ikke læser nok. Det at have en plan, det at fejle, det kender jeg til. Jeg har gjort mange forsøg op igennem tiden på at læse Bibelen. Begynder i 1. Mosebog og kommer til 4. Mosebog. Bum. Der er mange slægtstavler, mange navn, og det er her mange, de går i stå. Jeg havde det så lyst, men fik det ikke til. Jeg kendte det heldigvis ikke på fordømmelse, men jeg følte, at jeg gik glip af en ord. Jeg trængte en gulerod. Nogle rammer. Tilrettelæggelse, om du vil. Og min himmelske far, som har skabt mig, han er god, han kender mig. Og han har tilrettelagt for mig. Akkurat min type. Gennem en profeti og andre fantastiske ting, der vil jeg lede til en bibelskole i Hongkong. School of Biblical Studies hedder skolen. Hvor du gennemgår Bibelen, læser den fra perm til perm 5 gange i løbet af 9 måneder. Det høres vældig mye ud, men det er det faktisk ikke. Og så kan man sige, der har jeg læst Bibelen. Nej, det kan være mere smag. Jeg fik lyst på noget mere. Og derefter så ledte han mig til Ansgarskolen, ret herhenne, for at studere teologi. Og da jeg havde gået der 1,5 år, så skulle vi i praksis. Og jeg havde ikke nogen plan om at blive præst eller pastor, som de andre. Så de kom ud i menigheder i praksis. Jeg fik lov at have praksis på Bibelskolen, på Ansgar Bibelskole, hvor min opgave det var at læse igennem Bibelen sammen med eleverne. Og det skulle egentlig bare have varet 1,5 år. Men efter det, så blev jeg ansat på Ansgar Bibelskole, og så var min opgave at læse igennem Bibelen sammen med dem. Og det har jeg gjort 11 år. Og det betyder, kære venner, at jeg har læst Bibelen 11 gange, betalt af Ansgarskolen. Snak om gulerod. Men det har givet mig mere smag. For Bibelen er fantastisk. Men bibellæsning er stadig et valg, også for mig. Det er noget, jeg må vælge. Noget, jeg aktivt må vælge. For der er oceaner af tilbud og indbud, som kommer. Men her oplever jeg det ikke som et bød, som mange sikkert gør. Men jeg oplever det som et tilbud. Og det er nogle gode ord, ikke sandt? Og det håber jeg også, at du vil komme til at opleve det som et tilbud, og ikke som et bød for Gud. Selvom temaet i dag, det er handlingen, det at faktisk læse Bibelen, så vil jeg alligevel sige lidt om, hvorfor. For det hjælper egentlig ikke noget at have nogle værktøjer til, hvordan at læse den, hvis du ikke er motiveret, ikke har lyst. Og det er fordi, at der er en holdning bag hver handling. Hvis du ikke gider, så får du heller ikke til en handling. Så derfor så er det vigtigt, at du har en holdning. Jeg har faktisk lyst, og så er det mye enklere at få til en handling. Og det, som er rart, det er faktisk, når du så gør det, så virker det også tilbage på din holdning. Det er sådan en cyklus, som er fantastisk. Den kan jeg opmuntre til.
Kanskje du ikke var her sidste søndag, da Andreas han talte om, hvorfor læse Bibelen. Han havde 7 gode argumenter, og jeg anbefaler dig at læse hans tale, som ligger på kirkens hjemmeside. I et af punkterne, der nævner Andreas, han har 7 punkter, et af punkterne, der tager han Bibelen som en brugsanvisning. Bibelen som en brugsanvisning. Jeg har taget med en anden brugsanvisning her. Den er også af lærer. Svart lærer. Og det er en brugsanvisning fra en Passat. Jeg har haft en Passat i 10 år. Volkswagen Passat. Så er nogen, der siger, jamen Torkel, har du ikke fået elbil? Jo, det har jeg. Men der er instruktionsbogen på en liten skærm eller på min mobil. Venner, her snakker vi instruktionsbog. Ikke sandt? Det er en instruktionsbog. Men hvad skal jeg egentlig med den her instruktionsbog? Volkswagen i Tyskland har intet med, hvordan jeg behandler min Passat. Jeg har købt den, jeg har betalt den, den er min, det er mig, som ejer den. Hvad skal de blande sig for? Her står lidt om dæktryk, sikringer, olietyper, oliemængde. Her står der om drivstof. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, at nogle gange så er dieselprisen højere end benzin, og andre gange er benzin højere end diesel. Jeg tager det billigste. For jeg gør akkurat, hvad jeg vil. Det er min bil, jeg bestemmer. Her på side 14, der står der et afsnit om varsel- og kontrollamper. Der er nogen, der er grønne, der er nogen, der er orange eller gule, og så er nogen, der er røde. Jeg giver blaffen. Det er min bil. De har ikke noget at skulle have sagt. Men, kære venner, hvis jeg er overbevist om, at Volkswagen i Tyskland har skabt min Passat, og de har skrevet den her bog, og de vil mig vel, der vælger jeg faktisk at læse i den og følge de instrukser, som står her. Hvis jeg er overbevist om, at Gud har skabt mig, han har skrevet den her bog, og han vil mig vel, der følger jeg de instrukser og anordninger, han har her. Men hvis jeg tvivler på en af de ting, enten han ikke har skabt mig, eller han ikke har skrevet den her bog, eller han vil mig vel, der har instruktionsbogen ikke samme betydning. Her finder jeg alt, hvad jeg trænger at vide om min Passat. Her finder jeg alt, hvad jeg trænger at vide om Gud. Jeg trænger ikke at vide mere. Han har sørget for alt, hvad jeg trænger at vide for livets ophold. Kendskab til ham, det står her. Her står også om alle de her trospraksis, som vi har. Alt står her. Her finder du mat for din åndelige vandring. Helt fra du bliver frelst, tag imod hans frelse, og til du skal hjem til himlen. Det er ikke sådan, at når du bliver frelst, så bliver du taget direkte op til himlen. Nej, der er en vandring, som i Bibelen bliver kaldt helliggørelse, hvor du får åndens frugt, og de får lov at få næring. Der er et herligt bibelvers her, der står, Jesus siger, mennesket lever ikke af brød alene, men af hvert ord, der kommer fra Guds mund. Så er nok af mat. I 1. Korintherbrev, 1. Peters brev, Hebræerbrev, der står der om åndelig mat. Der står om mælk for spædbarn, og så står der om fastfødte for de voksne. Og der er nok for alle. Bibelen er utømmelig. Der er mange, der siger, jeg har læst den. Okay. Jeg har læst den mange gange, og det kan jeg sige uden at skryde, for jeg har fået betalt, det ved jeg. Jeg har læst den mange gange, og hver eneste gang er der noget nyt. Hver gang. Period. Jeg har sagt i en tidligere prædiken, at jeg har været inde i en mørk tid. En depression, hvor jeg følte, at Gud var vældig langt væk. Jeg så ham ikke, han var borte. Pludselig er der en, der sender mig et ord. Og det her fra Jobs bog. Selv når du siger, at du ikke ser ham, ser han din sag. Bare vent på ham. Det ord har jeg aldrig set før. Selvom jeg har læst Bibelen. Så der er ord, der bare dukker op, der bliver levende, og som kan være til trøst og opmuntring. Andreas han havde et andet punkt, hvor han sagde, at Guds ord giver ammunition og kraft til at stå imod vores fjende, djævelen. At vi som troende har fristelser i vores liv. Jakob skriver, at vi bliver fristet, når vi dras og lokkes af vores egne lyster. I den her bog, der er der nogle varselslamper. Der er nogle gule eller orange, der siger, du må vist gøre noget, kør til nærmeste forhandler. Der er også nogle røde varselslamper, der siger, stop, kør ikke videre. Den her Bibel, instruktionsbog, har også nogle varselslamper. Men dem tør vi bare ikke at snakke så mye om. På søndag kveld havde vi et fantastisk møde her, hvor Rosil Bjørk, hun delte den ord. Et vældig godt møde, som
også har refereret til tidligere. Og der nævnte hun det, at før, der handlede mange prædikener om synd. Synd. Mørke mænd. Det mørke Søderlandet. Og det kan være noget rigtigt i det. Og vi kan være ret for at få det der pietistiske stempel på os igen, og kanskje komme i avisen. Men Bibelen taler om synd. Her på fredag, det var 2 dage siden, der var der et debatindlæg i Dagen, hvor at Stig Magne Heitmann siger, syndens alvor er synliggjort i hver bog i Bibelen. Det er alvorligt, når vi bevæger os bort fra Guds ord, også om det bare sker med 1 millimeter om gangen. Nogle gange, når jeg læser Bibelen, der siger jeg til Turet, prøv at høre her, Turet. Den var stærk. Det er der ikke mye forkyndelse om i dag. Bibelen taler om et før og et nu. Den taler om noget, at vi skal lægge af mig. Jeg skal lægge af mig, noget jeg skal iklæde mig. Den taler faktisk om noget, som er indenfor, noget, som er udenfor. Den taler om grøn lys, kør, rød lys, stop. Tilgiver Gud mig, når jeg kører på rød lys? Eller overser en rød varselslampe? Ja, halleluja. Han tilgiver mig, for han er en tilgivende og nådig Gud, og jeg kan ikke gøre noget som helst, for at han skal elske mig mere, end han skal elske mig mindre. Men, selvom tilgivelsen den frigør mig, og gør noget med mig, så frigør den mig kanskje ikke for smerten, og konsekvenserne af nogle dårlige valg, jeg har taget. Turet, min kone, hun gav mig en god sætning her den anden dag på engelsk. Rules without relationship creates rebellion, while rules with relationship creates peace and order. Regler uden relation, det skaber oprør. Hvem er du? Hvem skal du? Skal ikke bestemme. Jeg er min egen herre. Mens regler ved en relation skaber ro og orden. Jo mere tid jeg bruger sammen med ham, i ordet, i brugsanvisningen, i helliggørelsesprocessen, jo syndigere bliver synd. Salmisten han siger i salme 119, vers 11, jeg gemmer dit ord i hjertet, så jeg ikke skal synde mod dig. I Gamle Testamentet der ser vi mange cykluser. Det er faktisk interessant at se, hvordan at Israels folk de lever efter brugsanvisningen, så går det dem vel, og så føler de pludselig, vi kan selv, så glemmer de brugsanvisningen, og så går det dem dårligere, og til sidst så er landet elendigt. Så sender Gud en dommer eller en profet og fortæller, kom tilbage hertil, og så omvender de sig, og så går alt greit, og så glemmer de en evig cyklus, som vi kunne lære mye af i dag. I kongebøgerne, der læser vi om mange konger i Israel og Juda. Nogle var gode, nogle var ikke så gode. I 2. kongebog 22 læser vi om kong Josia. Han var bare 8 år, da han blev konge. Men i kapitel 22, der er han blevet 26 år. Og der står, at han fik lyst til at sende riksskriveren til Herrens hus for at ordne nogle ting. Og da riksskriveren han kommer til Herrens hus og møder overpræsten Hilkia, så fortæller Hilkia, at han har fundet en lovbog. Og kan jeg se den? Ja. Kan jeg få lov at tage den med til kong Josia? Det kan du. Og der står, at han tager lovbogen med, den er lidt støvet kanskje, med til kongen. Se her. Og så står der, at Josia han flærede sine klæder, da han hørte, hvad som stod i lovbogen. Han vidste ikke. Så står der i kapitel 23, han samlede landets ældste, og så reformerede han gudstyrkelsen i hele landet. Han fjernede genstander og omgjorde steder, som var brugt til afgudstyrkelse. Hvorfor? Han fandt brugsanvisningen og årsagen til landets elendighed. Kære venner, jeg tror, vi som nation trænger noget lignende. Back to the Bible. Okay, nok om det. Vi må snakke lidt om holdningen. Det har vi gjort nu, så er det handling. Det er at sætte sig ned, åbne Bibelen og faktisk læse den. Eller høre på den. Det er ikke sikkert, at du har læst hele Bibelen. Det gør ikke noget. Det er mye værd, at du læser noget end hele Bibelen. Og hvis du synes, den er stor, så kanskje du skal sætte dig lavere mål. Og du synes kanskje, det er mye. Den er massiv. Men hvor lang tid tager det egentlig at læse Bibelen? Er der nogen, der ved det? Så jeg ikke at svare. Jeg har faktisk prøvet en gang, bare for at teste, hvor lang tid det tog at læse Nyt Testamentet. Og jeg er ikke en rask læser.
Og jeg valgte faktisk en dansk oversættelse, som jeg ikke kendte så godt til. Og jeg læste hele Nye Testamentet fra tidlig morgen til sen kvæld. Det var sent. Men jeg rakte det. Og det betyder, at man kan læse hele Bibelen for 4 dage. Men jeg vil gerne indrømme, at jeg fik ikke så vældig mye ud af det. Det var ikke sådan, at Herren talte dybt til mit indre menneske. Jeg ønsker bare at prøve at læse igennem Bibelen. Og der er flere, som har i medier og kirker, der har prøvet sådan højtlæsning af Bibelen. Det har stået i avisen også, som jeg har forsøgt. Og der tager det at læse hele Bibelen højt 85 timer. 80-85. Og det vil sige, at Nye Testamentet tager 20-24. Så det er ikke så uoverkommeligt. Men når du så kommer i gang, kære ven, så er der 3 steg. Først, læs Bibelen. Derefter, prøv at forstå Bibelen. Og til sidst, gør det teksten siger. Altså en praktisk handling. Jakob siger i kapitel 1:22, der må gøre det ordet siger, ikke bare høre det, ellers vil der bedrage det selv. Og Jesus, efter han har prædiket mye i bjergprædiken, der siger han, den som hører disse mine ord, og gør efter dem, er som en klog mand. Den som ikke gør, er som en uforstandig mand. Det kender vi sikkert. Der er mange måder at læse Bibelen på, jeg vil vise 3. Det ene, det er at læse Bibelen som en høne, der plukker lidt her og lidt her. Den anden, det er som traktoren. Og pløje der igennem Bibelen. Og den sidste, det er kur. Den spiser sent, tykker godt på det, tager det ned i marken, undskyld mig, tager det op igen, tykker en gang mere, og virkelig jobber med teksten. Og det er ikke sådan, at jeg vil bare anbefale den ene og ikke den anden. Det kan være en sum af alle 3. Vi tager først hønen. Selvom det er et ord her og der, så er det trods alt Guds ord. Husk det. Et ord er bedre end ingenting. Det er Guds ord, han kan tale også gennem et ord. Jeg får 2 ord hver morgen på min mobil. Et på engelsk og et på norsk. Og nogle gange så siger jeg bare, tak Gud, det giver mig styrke til dig. Andre gange så taler det til mit indre. Og nogle gange så sender jeg det også til nogle andre, som jeg bliver mindet om at sende det til. Så hønepluk er ikke så ille. Men ulempen, det er, at du går glip lidt af konteksten, den røde tråd og sammenhængen. Så kommer traktoren, og det er den, jeg selv kender bedst til. Det er at pløje gennem en tekst. Kort eller lang. Og det kan være, at du beslutter for at pløje igennem hele Bibelen. Nogle foretrækker at læse højt, hvor man bruger flere sanser. Der er faktisk noget med, at hvis du læser højt, så får du det mere med dig. Nogle foretrækker at læse sammen med andre, eller lytte til Bibelen. Er du nybegynder, så tag noget let. Kanskje ikke lurt at begynde med brevene i Nye Testamentet eller profetierne i Gamle Testamentet. Nogle vælger at læse et kapitel om dagen. Et forslag, det er, i stedet for at læse et kapitel, for det kan enten være kort eller lang, så tag den tid. Sig, jeg vil læse et kvarter hver dag i Bibelen. Eller 20 minutter. Eller en halv time. For der ser du sammenhængen. Når vi læser andre bøger, det er ikke som vi læser en side i dag, så næste side i morgen. For der mister vi sammenhængen, og så kan vi ikke huske, hvad vi læste i går. Begynd i det Nye Testamente. Kanskje med Matthæus. Det tager 2,5 timer at læse igennem Matthæus. Og hvis du for eksempel vælger at læse 20 minutter hver dag, så har du læst Matthæus evangeliet på 7 dage. Hvis du vælger et kapitel om dagen, så tager det 4 uger i stedet for 1 uge. For der er 28 kapitler. Så det er en god måde at komme igennem. Så er det med læseplan. Der findes mange læseplaner. De er på net, og du kan få mange anbefalinger. Find din egen læseplan. Men jeg skal give et forslag her til gudstjenesten i dag. Det skal du få. Læs Matthæus evangeliet i 2 uger. Og hvis du læser 20 minutter, så kan du kanskje læse 2-3 gange. Så gå tilbage til apostelgjerningerne. Læs det i 2 uger. Så til Markus i 2 uger. Apostelgjerningerne i 2 uger. Lukas i 2 uger. Apostelgjerningerne, og så Johannes, og så apostelgjerningerne. Der har du i løbet af 4 måneder læst om Jesu liv og lære fra 4 forskellige synspunkter. Du har læst det hele 10-15 gange, og du har læst om den tidlige menighed, og du er blevet kendt med mange af de, som skriver brevene. Og det er et godt fundament, når du skal i gang med brevene, hvis du vil det. Men det allervigtigste, det er, at du ret og slet får læst. At du kanskje du må gøre en forpligtelse. Kanskje du skal læse højt, sammen med din ægtefælle, hvis du har en. Der er gjort nogle undersøgelser med den ungdom. Flere hundrede er blevet spurgt nylig i en rapport, som jeg har fået, som endnu ikke er publiceret, hvor man har spurgt norsk ungdom, kristne, fra frikirken
baggrund. Mange læser ikke Bibelen. Men de, som får mest ud af Bibelen og bliver mest aktive, det er faktisk nogen, der læser sammen. Bliver enige om at læse en tekst. Følg hverandre lidt op. Og hvis du ligesom har forpligtet sig til en kammerat eller en veninde, så gør det et eller andet med, du kanskje får læst. Andre, de vælger at læse højt sammen. Jeg har en bog med mig, som jeg vidste, det hedder RIG, som jeg lånt på Ansgar Bibliotek. Og det er at læse RIG, læs regelmæssigt, i fællesskab, kontinuerligt. Og det er en reklame for at bare sætte sig ned, samle uden forberedelse, og bare begynde at læse Bibelen højt sammen. Læs det, amen og gå. Nogle begynder 2, så vi udvikler sig til 5, 7, og pludselig sætter de 8 og læser Bibelen sammen. Mange af jer ved jeg hører på podcast. Når du går, når du cykler, når du vasker, når du måler. Hør Bibelen på podcast. Hvorfor ikke det? Tro og medier, de har lagt hele Bibelen ud på podcast. Du kan bare få det ind i dit øre. Det er oplæst af en bergenser. Det må du tage med dig, men det er okay. Og hvis du ikke lider bergenser-sprog, kan jeg have sagt, den dialekten, men kan engelsk, så kan jeg anbefale den her. Jeg var ved at spille en lydsnip, men det er der ikke plads til her. Han har jo en helt fantastisk rå stemme, Sir David Socket, den engelske skuespiller. Han har læst hele Bibelen, og den finder du også på enten Spotify eller YouTube. Okay, så er der KUA, den langsomme læsning. Det er en metode med at læse langsomt, og det kan du gøre for dig selv eller sammen med andre. Nogle gør det på retræt, og vi har sikkert også prøvet det her i kirken. Der findes ulike metoder. En af metoderne er Lectio Divina. En gammel tradition helt tilbage fra det 3. århundrede betyder den hellige læsning, det er at møde Gud i teksten. Og her er det ikke kvantiteten, det er at krydse af på et schema, jeg har læst mye, der er det kvaliteten. Der er det ikke at læse bredt, men dybt. Og Lectio Divina har 5 steg, som jeg vil vise her. Først, det er at læse teksten. Sagte og nøje. Kanskje flere gange, kanskje højt. Så reflektere. Hvad siger teksten til mig? Stille spørgsmål til teksten. Så det er en bøn til Gud over det, du har læst. Det, du har reflekteret over. Og så er det bare at sætte i hvile i Guds nærhed. Og til sidst, det er en handling. Er der noget, jeg må gøre? Lad være at gøre. Og det er en metode, som bliver brugt mange steder. Og jeg har fundet faktisk en frikirke, jeg ved ikke, om jeg kan udtale det, Brunlandes frikirke har det på sin netside, og der kan finde mye materiale om akkurat det. Og kanskje vi også i cellegrupperne skal prøve det, snakke lidt med Øjvind om det, og prøve at læse en tekst lidt dybere. Og hvis du gerne vil have prøvet det, så findes det her på Hånes. Jeg ved, Hånes Missionskirke, hen på Ansgarskolen, de har bibelpraksis 1 gang i måneden. Og næste gang, det ved jeg, det er 30. oktober kl. 7:30. Og du trænger ikke være medlem, du kan bare komme, så læser man en tekst sammen, går lidt for sig selv, mødes i små grupper, og inden man går hjem, så har man prøvet at finde en daglig, ugentlig eller en månedlig praksis. Men det er vigtigt for mig at få sagt, at uanset du læser som en høne, eller en traktor, eller en ku, så det at læse, forstå og handle, det hører med til alle 3 læseformer. Så er spørgsmålet, hvilken bibeloversættelse skal jeg vælge, når jeg læser? Nyt Testamente er skrevet på græsk, Gamle Testamente på hebraisk. Og det er så oversat til norsk, heldigvis, så vi forstår det. Og der er 3 store leverandører. Det første, det er Bibelselskabet, som vi ser her. Og det er det mest kendte, det er den 2011-oversættelsen. Kanskje nogle af jer har 1930-oversættelse eller 1978. Og det er faktisk godt at have lidt forskellige varianter, hvis der er nogle spørgsmål, man lurer på. Der kommer en ny oversættelse i marts 24. Så er der Norsk Bibel, de kom i 1988 med Norsk Bibel. En anden version, deres tolkning af de hellige skrifter. Og så i 1997, der kom Bibelen Guds ord, som er en norsk oversættelse af den engelske King James. Der er der et par, som der kanskje kender, der hedder Elisabeth og Sten Sørensen. Sten Sørensen har tilknytning til Savnsdal, men jeg tror, det er mest hans kone, der har jobbet i 10 år på at gøre det der Bibelen, Guds ord, lidt mere til hverdagssprog. Den kan man købe. Der findes så ufattelig mange muligheder. Der er studentbibler, der er bikerbibler, der er konfirmandbibler, inspirationsbibler,
Alt muligt findes. Og se her, hvis du går ind på Bibelselskabets netside, der er læseplaner. Bare gå ind og find. Der er en knap, der hedder Bible Project. Det er noget nyt, de har fundet på. Noget fantastisk. Hvor der er en liten animationsfilm til alle bøger. Så hvis du er i gang med at læse Johannes, og så bare vil have sådan en liten smakkebit, hvad handler det her om, hvad skal jeg lægge vægt på, så er der sådan en små animationsbit på nogle 6-7-8 minutter. Alt findes. Det er bare at se her, det fandt jeg den anden dag i vort land. Gratis bibelkurs på net og papir. Det er overalt. Vi kan bare glæde os. Men som nævnt, så er det vigtigt at forstå Bibelen. Vigtigt, at du ikke går i stå, hvis der er noget, du ikke helt skønner. Og der vil jeg gerne sige, kommer du til det, for det gør du. Læs videre. Læs videre. Eller spørg nogle andre. Eller kanskje du kan læse en anden bibeloversættelse. Det kan være lurt. Du kan tage den her hverdagsbibelen, og hvis du kan engelsk, så kan jeg anbefale en af disse to. The Message eller The Living Bible. Det er ikke sådan en ord-til-ord oversættelse. Det er ikke totalt tro til grundteksten, men det er Bibelen alligevel skrevet på en lidt enklere måde. Da jeg selv studerede, der skulle jeg op i denne eksamen i den her bog, det her Undringens labyrinter, om filosofer. Jeg skønte ikke et bær af det. Og jeg skulle til eksamen i det. Det var ret lidt for kompliceret. Hvad gjorde jeg? Jeg købte den her bog, Sofies Verden af Jostein Gaarder. En roman, der fortæller om filosoferne. Og da jeg havde læst den, så skønte jeg den. Jeg skulle op til eksamen i den, ikke i den, det må jeg indrømme. Det var den, jeg skulle til eksamen i. Men jeg skønte den, da jeg havde læst den. Så det er kanskje et værktøj at læse en lidt mere let oversættelse, når du skal læse Bibelen. Der er så mye. Jeg kan også anbefale studiebibler. Der er to, et fra Bibelselskabet og et fra Bibelens Guds ord, som giver en liten forklaring til nogle tekster, som kanskje er vanskeligt at forstå. Så du må ikke gå i stå. Det er så vigtigt. Det er snart jul. Kanskje du skyndes dig ind i de her to bibler i julepresang. Og hvis ikke, så er det noget, der er lidt billigere, hvis du synes, den er for dyr. En læseplan for næste år til bare 99 kroner. Okay, jeg skal sige lidt om digitale bibler. Der er meget mye på net, men jeg vil bare anbefale YouVersion. Den er tilgængelig og nedlastet i 545 millioner eksemplarer. Der er 3.000 oversættelser og 1.900 sprog. Og det får du uden reklame, uden at betale en øre. Og her får du dagens ord, mange ulike oversættelser, flere planer. Du kan få teksten læst op på engelsk eller på bergensisk. Det ligger der. Du kan understrege, du kan lave bogmærker, du kan søge, og så kan du faktisk læse Bibelen, uden nogen ved det. Der er mange, der er lidt flove at læse Bibelen. Her kan du sidde på bussen. Folk tror, du læser VG. Nej, men du kan læse Bibelen hvor som helst, for der er ikke nogen, der ved det. Selv læser jeg Bibelen på mobil, det må jeg indrømme. Men der var en kollega, der rådte mig til, har du barn, læs papirudgaven. For det viser dine barn, at du læser i Bibelen. Ellers tror de bare, du sidder og læser VG. Jeg går mye tid på den her YouVersion. Jeg vil mye hellere demonstrere den. Jeg kommer til at stå ude i foyeren og tage min kaffe, og der kan jeg vise YouVersion. Jeg kan hjælpe dig med at laste den ned, hvis du vil. Og der vil jeg også have nogle forskellige studiebibler med. Og så har jeg også kopieret op sådan en afkrydsningsskema, som vi bruger på Ansgarskolen. Og det er for at bakside. Du kan have det inde i Bibelen, og så kan du krydse af. Det er en eller anden god motivation at krydse af en ord, når man har læst. Vel, vi skal gå mod en afslutning. Gud kan tale til dig og i din hverdag, om du læser bredt eller dybt. Guds ord er levende. Du har kanskje hørt om de to græske ordene logos og rema, som er oversat på norsk til ordet. Det beskriver det skrevne ord, bogstaven, og det levende ord. Det at Gud gør noget, som er skrevet i en situation for mange år siden, levende for mig i dag, det er det, der gør Bibelen helt specielt. Noget, som er skrevet før, kan ved den hellige ånd blive levende gjort for dig og give dig retning, mod, trøst og håb. Et eksempel, det er bare det her vers, som jeg ser før. Mennesket lever ikke af brød alene, men af hvert ord. Og her er brugt rema, Guds levende ord, som kommer, det er mig, der har understreget kommer. Og det er fordi, på græsk, der er der en verbalform, noget der hedder præsens. Og den particip. Og det betyder, at det er noget, der sker hele tiden. Og det er interessant, at akkurat den verbform er ikke noget gammelt, men noget Gud han gør. Konstant. Og derfor, kære venner, så må jeg vide det, at Gud kommer ikke til at minde dig om et ord, du ikke har læst.
Så vi må fodre os selv med det skrevne ord, så den Hellige Ånd har noget at tage af. Og uden kendskab til det skrevne ord, det du læser, der tror jeg ikke, du kommer til at opleve det levende. Logos er grundlag for rema. Derfor, tag en beslutning. Læs. Just do it. Bed til Gud, før du læser. Og selvom du ikke kender noget, giv den Hellige Ånd et forråd og tage af. Stol på, at Bibelen er en levende bog i modsætning til Passatbogen. Jeg vil afslutte med et bibelvers, og det er de første vers i Salmernes bog. Og det får vi her. Salig er den, som ikke følger lovløses råd. Ikke går på synders vej og ikke sidder i spotters sæde, men har sin glæde i Herrens lov og grunder på hans lov dag og nat. Han er lig et træ, plantet ved rindende vand. Det giver frugt i ret tid, og løvnet visner ikke. Alt han gør skal lykkes.